Denne øvelse er en bodyscan. Sæt dig godt til rette. Få en fornemmelse af at sidde med værdighed og majestæt. Start med at skud til baller og lår mod sædet. Skud til hele ryggen mod ryglænet. Skud til fødderne mod gulvet. Skud til vejrtrækningen i dens egen rytme, uden at ændre på noget. Skud til din venstre fod. Skud til den fysiske fornemmelse. Skud til tær. Skud til hælen. Skud til vristen. Skud til ankel. Forsøg at have en accepterende og en ikke dømmende holdning til det, du oplever.